rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Hey venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den video, jeg nok har glædet mig allermest til at filme her i julekalenderen. Den er i hvert fald i top 3. Jeg skal nemlig pynte mit juletræ i dag, og de er der sådan at trofaste følger og har set min julekalender de forgangne år, ved at jeg har købt sådan et lille halvanden meters, eller lille, men jeg har købt et halvanden meters falsk juletræ, som jeg har brugt de seneste par år, og det har fungeret rigtig fint, men i år, der bliver det endnu vildere. Jeg har nemlig købt et 180 meter højt falsk juletræ. Grunden til, at jeg køber falske, er fordi et, det er billigere end at skulle købe nyt hvert år, og to, det holder bare virkelig længe, så det er godt givet. Jeg var sygt excited for julen i år. Jeg tror også, det har noget at gøre med, at den tid, vi lever i, er sådan lidt, så man vil bare gerne have noget at glæde sig over. Og derfor så tænker jeg også, at jeg gør lidt mere ud af mit juletræ, end jeg har gjort de andre år. Jeg har nemlig tænkt mig at køre sådan lidt et tema, og som I nok kan fornemme, så bliver det et rød-hvid tema. Jeg har købt lidt forskellige ting og sager. Jeg har købt en masse røde julekugler. Jeg mener, at de her to og den der er købt i enten så det Kvickly eller i Netto. Det er de her røde bær også. Og de her er egentlig købt i guld, men er spraymalet hvide. Fordi jeg som sagt gerne vil have rød-hvid tema. Dem har jeg købt i Føtex også. Dem herover, alle de her julekugler faktisk, er købt på brøndsholm.dk, tror jeg det hed. Så har jeg lige fire hvide kugler her fra Imerco. Lidt hvide kugler her fra Søsterne Grene. Og så har jeg købt sådan nogle falske julestjerner, fordi jeg har set så mange, både på Instagram og i butikker, bruge dem. Og jeg synes bare, det ser sygt flot ud. Så dem har jeg også lige købt nogle stykker af. Så har jeg købt noget snespray, fordi jeg er en lille smule i tvivl, om jeg skal spraye nogle af grenene, så det får sådan lidt effekten af, at der er faldet sne på. Og så har jeg selvfølgelig købt en julestjerne herover, som også er fra Imerco. Ui, nu vælter det hele. Stay. Og den der hvide kasse og denne her hvide kasse, den er købt i Føtex. Men før jeg kan pynte noget som helst juletræ, så skal jeg jo have det samlet. Så det tænker jeg altså, at jeg starter med at gøre. For det er lidt et projekt med et falsk juletræ, da man både sådan skal have grenene viklet ordentligt fra hinanden og have skilt dem en lille smule ad for at få det til at se sådan helt ud. Så det skal vi bare i gang med nu. Og ja, jeg har julenattøj på, for det er den eneste rigtige måde at pynte juletræ. Jeg er blevet færdig med sådan at sætte selve træet op. Kan I huske der, hvor jeg sagde, at jeg muligvis ville spraye en lille smule sne på forskellige grene? Først og fremmest skal jeg aldrig nogensinde gøre det indenfor, som jeg har gjort. Det er super dumt. Andet så kommer jeg til at gøre det på hele træet. Ups. Jeg synes, det ser rigtig fint ud, og så håber jeg også, det ser fint ud med det tema, jeg havde tænkt mig at køre. Hvilket leder mig til, at jeg skal til at putte snore på nogle af de her kugler her. Det er sådan, det største helvede ved at pynte juletræ, føler jeg. Det er, at sådan nogle bokser med kugler i altid kommer med snorene ved siden af, og det bliver man hurtigt meget, meget træt af, for det tager 1000 år. Men så må vi jo hellere starte nu. Jeg prøvede desuden også at proppe en ekstra grængirlande dut i fra mit juletræ fra sidste år, men det så ikke godt ud, for det er overhovedet ikke samme farve. Så det er altså bare blevet sådan her. Jeg skal lige have spredt det sådan lidt mere ud, når sneen den begynder at størkne lidt mere og bliver lidt mere tør. Og så skal det nok gå rigtig fint, men nu skal vi have lavet julekugler. Come all ye faithful, joyful and triumphant, come ye to Bethlehem, come and behold him, born the King of angels, come let us adore him. Come, let us adore him. Come, let us adore. Venner, jeg lyver ikke, når jeg siger, at der er gået 2,5 timer med at sætte snore på alle kuglerne. Og ja, jeg er gået lidt amok. Men jeg vil bare så gerne have et pænt træ i år, og jeg vil gerne have sådan et tema i det, så det ikke bare bliver sådan noget tilfældigt hænge op på juletræet-agtigt, selvom det også kan noget. Altså, det er også hyggeligt. Bestemt. Men
Jeg ville bare gerne have sådan virkelig pænt juletræ i år, hvor jeg tænkte, det der, det giver mig virkelig meget glæde i hverdagen. Også når man tænker på, hvad vi har været igennem i år, osv. osv., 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 osv. Så jeg synes, det har været tiden værd. Min kæreste fik dog så ondt af mig til sidst, at han trådte ind og hjalp til. Men jeg har også en masse forskellige slags og en masse forskellige størrelser. I kan se, at jeg har både de helt store kugler, og så har jeg nogle bitte, bitte små som dem derovre. Og jeg har dem både i sådan noget helt mat materiale, og så har jeg en masse i, sådan lidt shiny glimmer, glitter-agtigt. Og de kommer altså i alle nuancer af rød, og så har jeg en masse hvide kugler også. Og så har jeg de sådan lidt mere specielle statement-kugler heroppe og heroppe, som jeg tænker, de kan give sådan det sidste touch. Og så har jeg som sagt også købt lidt forskellige bær og lidt forskellige julestjerner, fordi jeg tænkte, det kunne gøre lidt ekstra. Så nu skal jeg i gang med at pynte, for jeg vil nemlig også gerne sænke på den her side midnat, så det kunne være virkelig nice. Inden jeg for alvor går i gang med at pynte op med de herre mange kugler, jeg har fået af ved mig i år, så går jeg ud i køkkenet og sætter noget vand over. Der er nemlig ikke noget som en kop varm kakao, der kan få mig i julestemning. Det er seriøst det bedste, jeg ved. Og selvfølgelig skal det drikkes i min julemandskop. Jeg er også samtidig i gang med at varme et par æbleskiver, fordi hvordan fejrer man ellers, at juletræet skal pyntes bedre? Selvfølgelig er det en kop varm kakao, både med flødeskum og med skumfiduser, for der skal ikke mangle noget, når det er the most wonderful time of the year. Så sætter jeg en julefilm på, gerne en, jeg har set mange gange før, så jeg ikke skal følge sådan 100% med. Her faldt valget på The Grinch. Jeg starter med lyskæden som det første, da det ligesom er det, der danner basen for juletræet. Og det kan være lidt et helvede at få den vigtigt ud, så det vil man gerne have af vejen, før man går i gang med noget af det andet. Så tager jeg de største kugler og putter i bunden af juletræet for at skabe lidt symmetri. Og når jeg så har gjort det, så tager jeg de mellemstore kugler og bygger lidt opad. Og så giver det vel mere eller mindre sig selv, at jeg tager de små kugler til sidst. Og så fylder jeg ellers bare på, sådan så juletræet ser dejligt fuldt og flot og lækkert ud. Når alle kugler så er blevet placeret, tager jeg resten, de julestjerner, jeg har købt, og de bær, jeg har købt, og placerer sådan lidt, hvor jeg synes, at der mangler en smule pynt. Jeg forsøger at fordele dem lige lidt overalt på træet, sådan, så det ser så symmetrisk ud som overhovedet muligt. Og når det så er gjort, så er juletræet jo sådan set færdigpyntet og ser altså sådan her ud. Okay venner, efter 4,5 timer er jeg endelig blevet færdig med træet, og jeg er så tilfreds med det. Det tog væsentligt længere tid, end jeg lige havde troet, det ville. Jeg var godt klar over, at det ville blive en lang proces, men at det ville tage 4,5 timer, det havde jeg ikke lige haft med i mine beregninger. Men jeg synes, det er blevet så godt. Jeg er så tilfreds med det, og jeg elsker sådan, at det ikke kun er julekugler, der er på mit juletræ i år, men at jeg også har tilføjet julestjerner med lidt sne, for det synes jeg ser bedre ud. Hvad synes I? Og de her små bær, og jeg er bare virkelig, virkelig glad for det, og jeg har også brugt ret lang tid, må jeg jo indrømme, i år på at se sådan nogle How to Decorate Your Christmas Tree, hvor jeg har set sådan nogle folk, som arbejder med at gøre det i store centre og sådan fortæller om, hvad man skal huske. Og det er blandt andet der, jeg har tippet fra med, at man sådan starter med at putte større kugler i bunden, og så gradvist bruge mindre og mindre kugler i høj. Max! Jo højere man sådan kommer op på træet, for det er ikke noget, jeg nogensinde har tænkt over før. Jeg har bare altid brugt den samme størrelse kugler. Men det er blevet så godt, og jeg er så glad for det. Og jeg er også rigtig glad for, at jeg valgte at tilføje al den ekstra sne, som jeg gjorde. Jeg havde lidt problemer med stjernen, dog. Den sidder lidt skævt, men sådan er det. Jeg var også lidt bange for, at fordi det er et falsk juletræ, at det ville komme til sådan at se for hullet ud.
Men jeg synes faktisk, at det ser forbavsende ægte ud, når man tænker på, at det er lavet af plastik. Så det vil jeg sgu give det. Det er blevet så flot, og jeg er så glad, at jeg næsten har lyst til at tude. Så jeg håber, jeg synes, det har været hyggeligt at se med. Jeg har i hvert fald synes, det har været skide hyggeligt at lave, og jeg glæder mig så meget til at pynte resten af lejligheden. Det bliver muligvis en video, der kommer ud i morgen. Lige i dag har jeg bare fokuseret på juletræet, fordi jeg vidste, at det ville komme til at kræve væsentligt mere af mig, end det har gjort de andre år. For det havde jeg lige lyst til at gøre lidt ekstra ud af. Kender I det? Nu sætter jeg mig lige, så vi også kan se træet en lille smule, uden at smadre det hele. Kunne vi gøre det? Det er ikke sikkert, at det lykkedes for mig. Nej. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi at I har set med. I må meget gerne skrive en kommentar omkring, hvad I tænker, at I gør ved jeres juletræ i år, og om I gør noget spændende, og om det overhovedet er jer, der pynter juletræet derhjemme. Hvis I har set helt indtil nu, så må jeg meget gerne lave denne her emoji, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Så håber jeg jo bare, at I har lyst til at følge med i resten af julekalenderen. Jeg uploader en video hver dag frem til juleaften, så I må meget gerne subscribe til min kanal, hvis I ikke har lyst til at gå glip af noget af det. Og ellers så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i morgen. Endnu en gang tusind tak, fordi I så med. Hej hej. We've no place to go.